velkommen til Skrivefidusen. Jeg hedder Nikolaj Johansen, og i dag der vil jeg gerne slå et slag på min gamle skrivemaskine, som jeg har stående herovre i hjørnet, som I måske har bemærket i løbet af de sidste par videoer. Og det vil jeg, fordi det kan give nogle helt nye og meget, meget spændende skrivevaner. Det der er med at skrive på en skrivemaskine, det er for det første, så går det langsommere end på en computer. Det må man nok erkende. Det er ganske naturligt på grund af mekanikken i tasterne, på grund af den kraft, det simpelthen kræver, både med fingrene og med armene, hvis man er rigtig hissig, at slå blækket ind i papiret. Det tager længere tid, og det har nogle bestemte fordele. Det har blandt andet den fordel, at det tvinger hjernen til at standse lidt op, tænke lidt mere. Fordi det går langsommere med at skrive ordene ned og sætningerne ned på papiret, så får man mere tid delt til at tænke over den konkrete formulering af den enkelte sætning, det enkelte ord. Man kan have tid til at vælge enkelte ord frem for andre ord, som man måske ikke har tid til, hvis man bare buller derudad på tastaturet på en computer. Og man har også tid, når man skriver på skrivemaskinen eller i en notesbog. Man har også tid til at tænke lidt fremad i historien, hvis man skriver på en roman eller en novelle for eksempel. Så har man den tid til, at, mens man skriver, at lade hjernen køre lidt længere fremad, end man ellers ville have tid til, når man skriver på computeren, fordi man der hele tiden er koncentreret om nuet og den enkelte sætning. Også bare den simple handling at skifte medium fra computertastaturet og skærmen til skrivemaskinen og et faktisk hvidt papir, eller en notesbog og pen og blæk eller blyant eller hvad man nu har. Det kan også facilitere en eller anden kreativitet og opfindsomhed og idérigdom i hjernen. Da jeg først fik min skrivemaskine her, så var det en vild stor inspiration, og jeg skrev på alle mulige små papirlapper og så videre. Det kom der faktisk også en rigtig spændende historie ud af. Den kan findes online her, som hedder Skrivemaskiner, som er en slags apokalyptisk horrorfortælling, hvor monsterskrivemaskiner har overtaget verden. Og den blev simpelthen født ud af den simple handling at sidde og taste på skrivemaskiner og simpelthen mærke, hvordan det føles. Når man skriver på skrivemaskinen eller skriver i hånden i en notesbog, så kan man også blive meget mere opmærksom på det enkelte ord og det enkelte sætning og den betydning, der ligger i det. Og ikke mindst den permanens, der ligger i det, fordi det kan godt føles lidt flyvende og lidt svævende, når man skriver på en computer, og det hele ligger gemt på en harddisk eller oppe i skyen, hvad det så end er. Når man har det ligesom på papir, så har man det også konkret, så har man noget at tage fat på. Og så kan man sige, når man er færdig med en historie, jamen så har jeg de her papirer, som bærer beviset på det arbejde, jeg har udført, og det er noget konkret, noget håndterbart. Så man behøver altså ikke få udgivet en roman nødvendigvis for at have en følelse af stolthed og en følelse af at være færdig og have et komplet værk i hånden. Det kan man også have, når man er færdig med at taste eller med at skrive på skrivemaskinen eller i notesbog. En sidste dejlig ting ved de her anderledes medier, det er, at de er lidt mere bærbare end computeren. Selvfølgelig kan man også godt tage computeren ud i det dejlige solskin, som jeg sidder lige ved siden af. Men sådan en her, den er trods alt lidt mere håndterbar, så det er også min skrivefidus til jer i den her uge. Det er at tage en notesbogen eller en skrivemaskine, hvis jeg sidder inde med sådan en. Og så gå ud i solen, sæt jer under et træ, lad jer inspirere, og vigtigst af alt, tage jer tid til at skrive. Skriv ikke hurtigere end hånden kan. Det giver selvfølgelig sig selv. Det er også det der, at man tvinger simpelthen sig selv til at skrive langsommere på den her måde. Skrive mere velovervejet, mere tænksomt og forhåbentlig også med større kvalitet. Så det håber jeg, at vi gør. Det vil jeg i hvert fald. Og så ellers ses vi i næste uge. God skrivelyst. Hej.